Kan du det der med at falde i igen og igen, når det er, at du sætter dig for, at nu skal du tabe dig? Kan du det der med, at det går meget godt et par dage, så sker der et eller andet, og så tænker du, fuck it, drop det. Nu skal jeg fortælle dig, hvad det skyldes. Det skyldes en af vægttabets allerstørste fjender, nemlig perfektionismen. Perfektionismen er så ødelæggende, når vi gerne vil have vægttab, fordi den gør, at hver gang, at det ikke går 100% efter bogen, så kaster vi det over skulderen og opgiver det hele. Hvis vi siger, ud med perfektionismen og ind med vedholdenhed, og ind med at være på hold med os selv, så kan vi i stedet for, når det ikke går efter bogen, sige til os selv, okay, det gik vist ikke helt efter bogen. Hvordan kan jeg gøre nu for at fortsætte den gode udvikling? Er det kun mig, der har faldet den fælde? Eller har du også prøvet at sige, så kan det også være lige meget? Del med mig nede i kommentarfeltet, så jeg ved, at jeg ikke er alene.